alle sammen, og velkommen til den her video. Sidste gang så glemte vi at sige vores navn, fordi at det er jo lidt dumt, at vi ikke har sat vores navn, når at vi sagde til jer. Men at vi skulle skrive noget i kommentaren, hvem der var bedst, så det var lidt dumt, at vi ikke sagde, hvem vi hed. Ja, så nu vil vi bare sige, hvad vi hedder. Okay. Senere i dag kommer der også en hemmelig gæst. Ja. Og hun eller han har en hemmelig ting med, altså som vi skal spise. Altså. Jeg hedder Via. Jeg hedder Anna. Jeg hedder Olivia. Jeg hedder Nora. Så ja, nu har vi fundet frem. Og vi har altså taget alt det, der er sovs i. Og vi tog de sorte. Vil du gøre de sidste? Okay, så jeg kan ikke drikke mad. Jeg eksploderer. Kæft, det er stærkt, mand. Min øre gør ondt. Okay. Jeg ved ikke, om jeg kan se det, men jeg har trukket øjnene. Og bare lige vores hemmelige gæst er ikke så vild med stærk mad, så det kommer til at være sjovt at se hendes reaktion. Så kan det der. Okay, nu skal vi vise, hvem den hemmelige gæst er. Og hun kommer her. Ja, det er en pige. Okay, Hun hedder Elinor. Ja. Skal vi lige. Og hvad har du så med? Crazy frøer. Ja, det er sådan nogle hot nogle. Crazy hot. Min trumpen brænder stadig. Nej, jeg hader stærk slik. De dufter ikke stærke. Nej, det er sådan, der er stærkt. Det ligner en sten. Okay, tak, fordi jeg skal ikke have sådan. Jeg tager så bare den. Jeg tager den. Det smager godt. Hvorfor er de ikke varme? Vi gør sådan en stor en. Vi har lavet fail. Vi har stadig er det godt, vi har den her. Og til jer drenge fra vores klasse. De er stærke. chilier. Men hvordan skulle man sige, at du viste det? Nu har jeg fået. Okay, så det har vi gjort et fail. Som vi kan se, så står der crazy hot. Og det var åbenbart et fail, og det var faktisk lidt irriterende, fordi nu havde vi glædet os. Vil I vise det måske? Fandme også. Hvorfor er jeg altid sådan noget stort noget? Elinor fik den største. Og det er hende, der er værst til stærk mad. En. Elinor, du skal tage hele en. Elinor. Jeg har ikke taget den i munden. Lav den vegan! Jeg var bange for, at jeg skulle dø for den sidste luft. Vand gør det stærkere i noget. Jeg kan ikke få luft. Jeg dør. Det gør ondt i hovedet og i ørerne. Ej, ørerne? Ja, jeg ved ikke hvorfor.